tør vi ikke så tosset. Nu begynder det endelig at lysne lidt på jorden rundt omkring. Så er der blevet kørt lidt gylle i løbet af ugen og spult nogle dræne. Nu kan vi begynde at komme ud til drænene. Fundet nogle dræne og renset lidt rande. Og det har været sådan en uge og uge også lige at køre ud og læse noget møg. Spule lidt dræne, så det er en uge med gang i, at vi skal til at lige se. Så har jeg lige ved at pløje lidt også. Og ja, der skulle sørme også lige samles lidt sten. Ja, så det blev en video, som der kommer sådan til at være en hel masse sammen, blandt sammen i en stor video, sådan ugen, der er gået. Her til start med, der er vi lige ude og køre lidt gylle. Jeg har lige været ude og nå at lige trille et enkelt to læs her, og så kom Nikolaj forbi med soldiosnedfælderen. Og skulle hen og køre på en anden mark. Så vi kunne lige lege kongens efterfølger her. Men ja, det er helt dejligt at kunne begynde at komme ud og ligge og trille lidt rundt igen i maskinerne, i stedet for alt det her værkstedsarbejde og sådan noget. Men det er også gået stærkt her på den sidste 8 dage eller sådan noget med, at vandet er begyndt at synke af de marker, vi skal køre på her på Østfyn. For mig der er det sådan en rimelig stor ting lige med at lige komme ind i computeren igen og sådan noget. Det er jo et... Det hele ligger ikke helt i fingrene det hele endnu. Jeg har nok ikke kørt gylde... Jeg skulle nok have kørt gylde nogle flere år, for det er bare lige... Bare sådan lidt på læs, så sætter det i fingrene igen. Så blev der læs. Så bliver der måske lige lavet lidt fiksfakseri at hæve marken, fordi ja, de er jo ikke helt tørre alle sammen. Det er jo stadigvæk med sådan ender og hjørner og huller og sådan noget, hvor det er vådt. Jeg skulle lige passe lidt på herne i enden, hvor vi er på vej ned nu, der skulle jeg ikke igennem med fuld læs. Og sådan, så det er jo lige med at få det til at, uden at trampe for meget ned i markerne, og så stadigvæk få givet så meget af det, så meget gylde som muligt. Uden at lade for mange trekanter og huller stå. Og her kan I se, at det er hernede i enden, at det skal jo have gylde, men nu begynder vi at komme lidt længere over fra siden af, så at det ikke er sådan helt kriminelt mere. Passer så med, at når jeg kommer med næste læs, så skal jeg så starte herfra med fuld læs. Og så havner jeg ned i hjørnet, hvor jeg begynder at være tom. For jeg skal ikke, det er ikke lige nødvendigt ud at sætte mere fast. Vi har lige sættet lidt fast i dagen i forvejen med en af gyldvognene, så det er ikke lige nødvendigt at skal ud og udfordre det for meget. Men ja, jeg har lige fået spændt den her PG20 efter 870'eren. Og vi har 24 meter slangebom på her, og det er også det, jeg kører med i dag. Så er lige hjem og hente et læs mere. Det her det er så det sidste læs. I kan se herovre til højre, der er der sådan okay vådt. Der skal ikke ud og lege for meget mere, og til venstre ned i enden er det også galt. Så jeg har jo sådan fået startet fra begge sider af marken, så jeg har egentlig det spor, jeg kører ned af her, det er også det, jeg skal ud af igen. Fordi op på forlandet i den anden ende,
der hvor jeg skal ud, der kan jeg kun komme ud i det sprøjtespor her, fordi jeg op på forlandet, hvor vi kommer fra, der er resten af forlandet over til venstre i den retning, vi kører nu. Der er det fuldstændig vådt også. Der kan man ikke komme fra markvejen og ind i marken. Så det er sådan noget... Ja. Men ja, man skal jo trampe lidt rundt i det, for at kan komme til. Så det her, det bliver lige sådan en uvending, og så lige bakke mosen til, og så give lidt gyld igen. Så ved den her gyldvogn, det er sådan lidt ældre fætter, så den snakker ikke så meget sammen med GPS'en, jeg har. Så hvis jeg har kørt i et af sporene og kommet til at, ligesom at markere, at her vil jeg gerne have den til at autostyre selv, for at den lige kunne lave sporene for mig, så har den allerede fauleret marken blå. Men der er kommet en ny opdatering på de her GPS, ja, så man faktisk kan koble den til kontakten, jeg tænder og slukker for gyllepumpen, eller jeg tænder og slukker, ja, fra at den sender om til slangerne, sådan at man faktisk vil kunne få den til at godt kunne køre sport uden at markere, og så det man tænder for gyllevognen, så vil den først begynde at faulere der. Så det skal vi have lavet om her på et eller andet tidspunkt, sådan at den her også kan gøre det. Det kunne være lidt fedt. Men havde man haft en Isobus-maskine, en gyldvogn, der kører på Isobus, så havde det allerede været i computeren. Men det er da altid noget, der kan lade sig gøre nu. Så det var lige det gyldehalløj for den her video. Så skal vi lige ud og have flyttet nogen. Jeg ved ikke, om I så en video, jeg lavede i efteråret, hvor vi er ude og pakke nogle baller, der kører jeg og samler de her baller sammen. Det var lidt vådt. Det vidste vi også godt, da vi lavede ballerne, men det var ligesom det, var det der var at gøre på det tidspunkt, for at ligesom få græs i det hus, uden at nå at ødelægge græsmarken. Græsmarken skal jo være til den her sæson stadigvæk til at køre på, uden at den er ødelagt med spor og sådan noget. Så det græs, det blev taget lige til den våde side. Men der var ikke noget tørring i luften eller noget som helst på det tidspunkt, vi lavede det. Og det er jo så derfor, at ballerne de er så sunket sammen nu her, fordi vi godt vidste, at de var lige våde nok. Så det er også derfor, at de her baller ikke er sat tre i højden, som I kan se. De andre dernede, det er de der kvadrantballer. Men de her, de blev lavet i mini-bigballer, fordi de er lidt mere til at håndtere, når de bliver sådan nogle bløde fætre, som dem her så er blevet. Men helt ideelt skulle man kun have sat dem en i højden. Så er de holdt formen noget bedre. Men så er de jo fyldt dobbelt så meget, som de gør her. Man, sådan med lidt god vilje og lidt... Ja, sådan. De her baller, de skal bruges til nogle kvier. Så det, altså kvaliteten af dem gør ikke sådan... Jo, selvfølgelig, de skal ikke være rådne og sådan noget, men altså... De kan sagtens bruge, selvom at det egentlig er sådan noget vådt insulage. Det kan de sagtens få noget ud af. Så de går ikke til spildeballerne. Og de får lidt knops nu her, når jeg kører og flytter rundt på dem, men man må aldrig skubbe til en ball, sådan som jeg gør her, når de er nylavet og sådan noget. Men her på den her bakketop, hvor der er det er sådan lidt leret, og der er ikke nogen sten i jorden. Vi var hen og kigge på nogle af de tåler altså rimelig meget, de her baller med det lag, de lag plastik, der kom på, til at man skubber rundt med dem. Jeg nåede at lave hul på to baller, ud af de der 125 baller, vi flyttede den dag her. Og det er simpelthen fordi, at man prøver at mase ind, og så når man alligevel får lavet et hul. Så de to baller, de blev sat først i bunken, så de kunne blive fodret op dagen efter. Så kan I se, at de bliver sat fem af gangen, og så en snor rundt om, så de bliver liggende.
blev der tid til at lige få ryddet noget, ja, renset noget rande op. Det er en rande, det er i hvert fald, det er lang tid før jeg begyndte at filme til YouTube. Så det er i hvert fald en 8, ja måske 10 år siden, at noget af det her, det er blevet renset op sidst. Og i mellemtiden, der er der jo så noget at gro en masse buske på kanterne, så den kunne ikke renses. For at der er en, der har gået og skåret alle de der bevoksninger nede på kanterne og sådan noget. Det var helt umuligt at komme til. Ja, altså det er i hvert fald 10 år siden, at den er blevet renset op sidst. Og så har der været et afløb, der løber ind igennem skov. Og det har ikke været renset rigtig længe. I kan se, at der har ligesom været sådan en niveau deromkring. Så hele vandstanden er blevet sænket med 30 cm, fordi at de har fået renset en rand op ind igennem skov, som der har stået under vand i mange år. Så for træerne skyld og det hele, så er det rigtig godt, at randen er blevet renset ind i skoven. Og det har så givet, at man egentlig har, ja, det har kunne betale sig at rense den her rand igen, fordi at det har egentlig ikke kunne komme væk vandet. Det har bare stået og soppet i randen uden at kunne komme væk. Så var der lige nogle dræne herhen af, der jo så har ligget under vand de sidste mange år, hvor at udløbene ikke har været fri i randen. Men det er de kommet lige nu. Det er noget, der hjælper det der at lige komme væk fra rødderne. Ja. Så har der været groet rødder i udløbene her. Det er derfor, vi egentlig har gravet de der 2-3 meter ind i kanten, fordi at de har været fuldstændig sat til i rødder, fordi at alle de der buske og sådan noget, der har groet på kanten af skrænden, de har lige gået i drænene. Vi har lige brugt et par dage på at grave op til det her og spule og sådan noget. Og så er der så den nederste del af marken, den er jo drænet, den er fint drænet. De ligger faktisk for 18 meter. I hen af, I kan se fremadrettet, der ligger fire andre dræn foran mig der. Med 18 meters mellemrum. Og sådan hver 4 år, så skal vi faktisk have dem spulet, fordi at de slimmer til i drænene. Den ligger sig ind i drænene. Det er nogen, der er lavet for lang tid siden. Jeg ved egentlig ikke, hvem der har. Jeg mener, de er gruppedi eller sådan noget, dengang de er lagt. Men ja, sådan ved 4 år, så kraver vi op til dem og får dem spolet igennem. Ja, det er den eneste måde at komme i dem. Men de ligger der, så det er bare grav, og så kunne Karsten komme og spole, når jeg nu fik dem frit lagt. Her der er jeg lige hen og lige få gravet op, og så kunne jeg fortsætte med at rense det sidste rand i bagefter. I kan se her, hvor skovlen den står, der er jeg skridtet 18 meter ude fra det andet dræn af, og det det er ikke ret mange centimeter, at skoven den står ved siden af. Jeg er lige nødt til at have sådan en snor på. Der er sådan noget nivellering på randekraven. Det er, hvordan den kom ind i, at skoven havde et bugt. Jeg er lige nødt til at være bundet lidt fast i toppen. Kom vi lige på sådan en tomandstur, Karsten og mig. Der var kun lige de her, jeg tror der var 7 smøg eller sådan noget. Så det kunne rigtig betale sig at være en møgspreder mere afsted. Og problemet er jo, at når det ikke er for stort et stykke, det skal køres på, så ender man med til sidst at ligge og køre hinanden i vejen. Fordi der er altså lige lidt sikkerhedsafstand på de her møgspreder. Vi har desværre smadret.
smadret ruder også på en gummi på min gummiged engang. De der nødstenstørrelse, de flyver altså 40 meter med de her møgspred her, så det er ikke for sjovt, at vi lige prøver at holde lidt afstand og har net på møgspredderne og net på traktoren. For der er sten i møg, og ja, det kan ruder ikke lide. Så her der kunne jeg læse ham, og så da han kom tæt på og skulle sprede omkring, hvor stakken her lå, så kunne jeg lige tøffe over og gemme mig lidt over i den anden side, imens han spredte. Det her møg, det blev sådan kørt på det høje af jorden, der hvor der er godt med ler og sådan noget. Der er en lavning der på den anden side af, hvor Carsten han kører med traktoren lige nu. Der får det ikke møg, fordi vi ligesom holder på møg der, hvor det giver mening at sprede det. Det vil han gerne have, ham vi kører ved her, kun at det ligesom bliver lagt op der, hvor der er godt med ler, og det giver noget mening at få noget møg og noget mere struktur til jorden. Så der er noget til regnormene at gå i gang med. Det er så dagen efter igen. Han kunne ikke nå hele vejen igennem spuleren. Der var simpelthen så meget plør i drænen her. Så vi var lige nødt til at grave op en tand længere ude på drænen, for ligesom at kunne spule dem godt igennem. Og det er nogen. Jeg tror, at hullet i den, de er omkring 80-90. Det er ikke 110, det her. Det er lige lidt mindre, de her drænsrør. Så der er sådan noget modstand på, når man gerne vil igennem med spuleren. Carsten var lige ude der, hvor langt han var nået med spuleren. Og det er der, hvor de er nået til, så nu er vi kommet hele vejen igennem. Det er en lidt bred skov lige her på til at løfte drænen, men jeg skulle bare lige finde tre dræn her. Så det bliver også lige med grøftskoven. Den anden skov, jeg havde med, den til at egentlig grave lidt efter drænen, den lå helt op i den anden ende. Så det var hurtigt, jeg bare lige at grave ud.
står skovlen. Og dagen cirka skal være. Bum, bum. Yes. Ja, det er det endelig. Så har jeg gravet sådan en sandfang ved siden af, sådan når man spuler, så man ikke trækker bløren med videre ind i drænen, så man lige skal få bløren ud. Så derfor var der et sandfang ved siden af, der hvor jeg stod nede og gravet, og stod med fødderne. Så man ligesom kan få bløren ud til siden, så det kun er vandet, der løber i drænen videre hen. Ja, så kom vi lige ud og skulle mue ud ved nogle heste, eller sprede møje ud. Og det møg her, vi kører ud her, det er noget, hvor der er masser af savsmuld i os. Så derfor vil biogassen ikke have det hestemøg her. Derimod det, der ligger over til den anden side, I kan se inde i siloen, der kommer de jævnligt og henter med nogle lastbiler og kører på noget biogas. Men den her side over, den får lov til at lægge til os til møgspredene, fordi at der er simpelthen for meget spåner i, træspåner. Kan de ikke lide de der biogasanlæg. Så vi klager ikke, så er der lidt at lave til møgspredende stadigvæk. Her der har jeg to møgspredere med. Der er nogle af gangene, der er vi egentlig tre møgspredere med. Det kommer an på, hvor langt vi skal nå at køre med det fra siloen her. Jeg ligger lige oppe i hjørnet, der ligger lige en video, et link til en af videoerne, hvor vi har kørt her fra sidste år eller forrige år. Så kan I se, hvis I skal se lidt mere møgkørsel med tre møgspredere fra den her silo af. Så er der læs. Og kan I se, der er vi lige kommet lidt længere ned. Det er det, der har ligget lidt længere. Der er det brændt godt sammen. Det er dejligt. Det synes dem, der kører med møgspredene også, fordi det der halm der, det kan nogle gange være svært at få ud under valserne. Det er den der topbjælke, der er ved valserne. Der kan det godt stoppe. Fordi jeg spreder jer. Så lige ude at spule noget, som vi gravede op til for 14 dage siden. Det var så vådt her. Men under jorden var det egentlig tørt nok. Det var sådan overfladen der var våd. Og det kan slet ikke komme ned til vandet. Men på det tidspunkt, der kunne vi ikke komme herned med spulerne og spule sådan rigtigt. Vi turde være flæk, så vi skulle lige vente til det lige havde trukket lidt mere i. Og så har vi gravet ned til drænene, og så simpelthen lagt nogle nødsten i. Eller totommersten, eller hvad det er, den størrelse det egentlig lige er. Fordi vandet har svært ved at komme igennem overfladen, og ellers skal man jo køre grubt. Og der ligger nogle dræn, der ikke ligger ret dybt og sådan noget, så det er også farligt at grubt for mig i den mark her. Så vi graver ned til drænene, der blot ligger det, og så ligger nogle sten i. Så bliver det nemmere for vandet at løbe i, og det har vi gjort i nogle andre af de her lavninger, der er hernede ved det her sted. Og det her virker, at vi fik ligesom gravet ned til de dræn, der ligger fint nede under, så overfladevandet kan komme i, og ikke bare ligger. Til så trækker vi ud med tryk på, men jeg skulle lige spare lidt på vandet, så de blev bare lige spult op, og der var stadig lidt vand i jorden, så de må selv skylle sig ud i drænene. Ja, så blev det lige tid til at få pløjet lidt. Det er det hjemme bag ved os selv, hjemme bag den ene af maskinhallerne, så det her det er over sejt jord, vi kører på.
Og jeg har ikke pløjet i år, så jeg skulle lige se, om det lige... Ellers så tog jeg bare ploven. Jeg gjorde egentlig ikke så meget ved den. Den var gjort klar, så jeg var bare så heldig, at jeg bare kunne tage traktoren og bare begynde at pløje ugen og skulle gøre det hele store. Og I kan se, plovfuglen fra sidste år i dag ligger herude i kanten, så det er så den her side, jeg skal starte med at pløje i år. Den her mark, det tror jeg, det er den, jeg har filmet allermest med at køre og pløje. Jeg har næsten nået at pløje dem hvert år eller hver anden år eller sådan noget. Så det her, det er en af de marker, der er blevet filmet rigtig meget, hvor jeg har pløjet. Den er heller ikke så stor, så den er jo nem at overskue med et kamera. Det var lidt fedt i top. Jeg kunne ikke køre ud på 20 tommer og pløje det her, så kunne jeg ikke trække det med traktoren så fedt, at den var rundt. Så den her mark er nok pløjet mere nede på sådan en 16-17 tommer, folder jeg den ind til. Jeg skulle have haft nogle mere frontvægt i, men det var lige meget. Den stod bare fedtet ovenpå, lige snart jeg prøvede at sætte den ud i flere tommer. Så det er jo lækkert, at man kører med en variabel plov, hvor man kan justere lidt. Det I kunne se, jeg lige klikket med en af olieknapperne, det er fordi, at landhjulet bagved, det kan man hæve op, sådan at den ikke går for hurtigt i ploven, når man sætter den i. Så når man så sænker den, ploven foran, så har man landhjulet til at være så højt som muligt, og så i det, at landhjulet det nærmer sig den fuge, hvor man skal gå i, så tager man trykket af, så den sænker ploven helt. Billede her. Ja, jeg ved godt, mange de ikke kører med den der lille markeringsfuge, som jeg har i begge ender, men jeg kan rigtig godt lide at have sådan en markeringsfuge og køre efter og pløje. Og så lidt jeg kører pløjer, så tager jeg mig altså lige tiden til at lave de der markeringsfuger der. Egentlig bare pløje over til hegnet her, så skal der være noget andet i den sidste del af marken. Så den her, den skulle pløjes for sig selv, så vi kan få sået den til at starte med. Så må den komme lidt senere. Og sådan en plov her, når den er ude på 20 tommer, og så med 5 fuger, så tager den 2,5 meter. Is, mener jeg. Er det ikke det? Jo, det er det. Så blev jeg færdig. Og blev det faktisk lige til, at det der korn, det er jo ved at gro rimelig pænt. Nu er vi begyndt at få noget varme, og det er til at køre på markerne, så nu skal vi lige nå at have samlet lidt sten. Og så mange hektar har vi jo heller ikke, vi skal samle herhjemme os selv. Vi ejer omkring, er det 20 hektar med lidt forpakning. Så det er jo ikke, det er jo ikke mængden af jord, at vi skal over, der er frygteligt her på stedet. Så ja, det her, det var optaget i går. Det var meningen, at jeg kunne godt lige samle det selv, og det kunne jeg egentlig også godt. Så er det med, hvor godt man samler i bunden. Så jeg tog lige de første to sprøjtspor for mig selv, og så tænkte jeg, det gider jeg simpelthen ikke at bruge en lørdag på kun for mig selv. Så jeg var lige hjemme og få fat i kæresten, og så kunne hun lige sætte og køre. Så kunne jeg stå og
farer frem og tilbage ude foran og samler de sten op, der skulle samles op. Det gjorde det noget nemmere, at der lige var en, der kørte. Og ja, det er lidt forkert rækkefølge. Det der klip, det skulle ikke være den der. Man siger jo sådan en knyttet næve, skal man samle ned til. Men når jeg nu alligevel går rundt her, så kan man jo godt tage nogle med, der også er lidt mindre. Det skader jo ikke noget, når jeg alligevel går her. Der er en knyttet næve, eller de sten, der kan være i en, en rugrev, som det her, den tager man med. Vi har ikke så mange sten her på stedet, så det er sådan noget sandjord uden for mange sten. Så det er til at overskue. Og mangler vi bare lige en mark at få samlet sten på, og så den jeg har pløjet. Men vi nåede det ikke mere. Så kunne mine ben ikke mere, så vi lige hjemme og holde lørdag. Det var det for den gang. Tak fordi I så med. Det blev en lidt alt muligt blandet video det her, men det blev da meget godt. Der er alligevel sket noget på den uges tid her, jeg har filmet den sidste uge her, så det er jo dejligt. Så tak fordi I så med, og I må have en fortsat god dag. Hej!